Hej alle sammen. Jeg vidste ikke lige, hvor fanden den stoppede med at optage. Men jeg er tilbage i anden mission. Hvor Michael lige har været inde i en inde med en lille samtale ved sin hvad hedder det? Åh, ved sin psykolog, mener jeg, det hedder. Jeg kan ikke lige huske lige nu. Hvor han så sidder på den bænk, der lige derovre ved den dame der. Der sad han, og så kom Franklin her, som er en ud af de tre personer, man kan være. Sammen med sin ven Lamar der. Som, og nu skal vi så stjæle de her to biler. Oh, you balling hard with the drop top, huh? Race the roof. Race the roof. Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving. Oh, it's like that, nigga? Så kører vi fandme. Første gang. Nej, det er sgu ikke første gang, vi kører bil. Første gang, vi kører fede biler. Og jeg er ikke den bedste til at køre bil. En Audi A8. Som kan tage taget af. Du kan se derop, at Franklins special ability, det er, hvor han er selvfølgelig god til at køre, så han kan stoppe eller lave tiden lidt langsommere, så han er bedre til at dreje, altså. Det er rimelig godt. Hvis man er i et lille nedstilfælde, hvor man bare lige hurtigt skal dreje, så er den ekstremt god. Og jeg prøvede at skrue lyden en lille smule ned, fordi jeg synes, at lyden før, hvor man skød, den var lige høj forhold til min stemme. Så hvis den er fin, så tror jeg bare, jeg lader den blive sådan. Aliens! Pas på! Nej, nu er der jo ikke blå på min bil. Han knaldede jo ham der væk. Jesus! Pas på, venner. Kom så, Lamar. Kør. Flyv op. Flyt dig, dame. Yeehaw. Yeehaw. Come on, Frank. Hey, screw you too, homie. Oh, vi skulle gå til venstre. You wanna get whips like this, you gotta stay on your grid now. Nigga ain't too some time over nickels and dimes. Kørte du lige ind foran mig? Godt være, jeg kørte ind forkert af siden. Jeg kan ikke, simpelthen ikke bare køre ind foran mig. Remember, this is your Terrier's car. Please, homie. Let's go. We going right. What I hear you. What I hear you. Left here, we going through the parking lot. Yay! Yeah, whatever you Kings. Say. Hello, hoops. Hey. Hello, then. You ain't even testing me. Whatever you say. Look at this place. I'm gonna make a withdrawal, homie. You dumb motherfucker, that's the Union Depository. Og der er vist nogle forskellige, hvad hedder det, hvor vi, man kan, der er forskellige, hvad hedder det, man kan få bronze, sølv og guld med nogle forskellige visioner, eller visioner med at gøre nogle forskellige ting. Det er lige om det, jeg er lidt ligeglad med, hvad jeg får. Jeg er bare kommet hjem. Det her, det er jo biler, der er stjålet, så politierne, de jagter os næste. Så dem skal vi lige slippe væk fra. Og for jer, der ikke ved det, så er politiet i femmerne her lavet meget. De tager en krig at komme væk fra. Nogle gange. Men de også... Det er en federe måde, man slipper væk fra dem. Nu kan man gemme sig ind i mørke steder og alt sted. Det er ret fedt, faktisk. Nå, han kørte lige bag mig. Det havde jeg så ikke lige set.
flyhop. Flyhop. Yes, baby. Stunt jump fail. Ej, nu må du holde op. Jeg synes, det er meget godt lavet. Er det ikke politibil her? Jo, der er en politibil, der kører lige herovre. Så venter den IT'erne og kører væk. Ja, det kan I se. Det kan I godt tage rimelig lang tid at komme væk fra, hvilket er. Hvilket kan være rimelig irriterende nogle gange. Men det må man jo leve med. What? De kørte over mig. Hvordan kan de se mig? Det er sgu da underligt. Nå, hernede ved jeg, at de kan... Yes. Hernede ved jeg, at de i hvert fald ikke finder mig. For det er nede ved togene. Oh shit, hey. Sådan der, så kan vi bare stoppe. Og vent til at vi er færdige med at slå væk fra politiet. Ja. Så kører vi. Take the car back to the dealership. Det er fordi Lamar... Hey politi. Nej, ikke Lamar. Franklin, han arbejder lige pt. På et... hvad kalder man det? Ved en bilsælger. Så nu har vi taget den her bil, så nu skal vi nok sælge den. Simeon, jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Men han er i hvert fald ham, der ejer det her. Det er ham til højre. Hey, what's up, bro? Og det er ham der. Nick. Det er Michaels søn. What the fuck? I mean, N-word. Sådan en, der købte en bil. That's not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him? Get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue. Eh? Money is an issue. This is the best part. Watch this when he real a man. He gonna get all his full money. Watch this. Look, man. I gotta go. Hey, Samuel. I'm out. I'm out. I'll holler at you, homie. I'll holler at you, homie. Man. Good job. So, Jimmy. Are you sure you are man enough? Take the wheel. Og hver person har også sin egen bil, og det er det så Franklins dejlige Buffalo. Hvad er sådan i ham, man? Lad os køre. Et trofæ, welcome to Los Santos. Og Chop, som I kan se det op til venstre, hvor man kan hente en iFruit app til sin iPhone eller... en Steam tablet. Kan man hente den app, og så kan man lære den hund, som er Lamars hund, nogle forskellige tricks. Det er ret cool, og så kan man gå og ture med den også. Det er rimelig cool. Og det er det så, den bedste scene kommer nu. Man, fuck you, I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me, cause I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee-ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with. Nigga. Nigga. What? Det er det bedste hele spillet. Det er fantastisk. Ooh, honey. Y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other, and it ain't right. Shoo! Og det er det selvfølgelig ens hus. Okay, baby. Og hvad er det hende der? Hun er en... Jeg kan ikke huske, hvad fanden hun er. Det er ens dejlige rum, det her.
Sikkert meget tøj, han har. Han står der ikke engang foran spejlet. Han står der ind til den der. $250. Mission passed. Men du kan se der, der fik jeg silver kun, for grund af at jeg ikke klarede alle de der tre ting. Fire ting, undskyld. Ja, det var anden mission. Det håber jeg, I kunne lide. I er velkommen, meget velkommen til at se med næste gang. Og så ses vi der.